Hey guys! Hvis I har déjà vu lige nu, så er det fordi, jeg altså filmer to videoer på en dag. Så jeg så sådan her ud i sidste tirsdag og tasker. Så det her, det bliver andet afsnit, hvor jeg bare har taget nogle mere random spørgsmål, da jeg lavede den her lille spørgerunde. Mit første afsnit, der adresserede jeg sådan overordnet set rigtig mange forskellige ting omkring sit første taskekøb. Så hvis I har nogle spørgsmål relateret til det, så burde de være besvaret i den video. Og nu har jeg bare skrevet nogle forskellige ned, som jeg blev spurgt om. Så jeg vil egentlig bare komme i gang med at besvare nogle af de her taskerelaterede spørgsmål, så vi kan have en lille taske-chit-chat. Okay, det første spørgsmål er, om jeg vil vælge en Alma BB eller Neverfull GM. Og det er Louis Vuitton-tasker, jeg skal nok lige sætte billeder ind. Og for mig vil jeg gå efter Alma'en, bare fordi jeg synes, den er cute. Jeg er personligt altid, stort set altid tiltrukket af mindre tasker. Ikke altid praktisk, men man kan sige, at jeg har sådan en livsstil, der tillader det. Hvor hvis man er studerende, skal have bøger, sko, computer og sådan noget, så vil det klart, at Neverfull vil være at foretrække rent praktisk. Men jeg har altid haft en ting for de mindre tasker, og så synes jeg bare, at Alma-modellen er super smuk, hvor jeg vil sige, at Neverfull er lidt mere en basic taskemodel, du også kan finde andre steder, der måske lidt minder om eller ligner, og der synes jeg, at Alma'en er lidt mere ikonisk. Men begge to rigtig fine og cute tasker. Jeg spurgte om min dyreste taske. I will show you upside down. Ja, den synger jeg stadig. Det er min Diorama. Jeg mener, den koster omkring 22.000. Og det er rigtig mange penge. Jeg tror, at siden jeg er begyndt at shoppe vintage, så skal der meget til, før jeg vil give 22.000 for noget. Jeg fortryder det ikke med den her, fordi jeg elsker den. Jeg synes, det er den fedeste, den mest specielle. Den er ikke sart. Jeg kan have den med i byen. Den kan dresses op og ned. Den kan alt. I love this one. Den er totalt meget. Det er værd. Jeg tror, at mit perspektiv har ændret sig en lille smule i den forstand, at det var mere en prioritet for mig at få helt nye, helt lækre og gerne meget dyre tasker, hvor nu er jeg sådan lidt mere, jeg vil gerne have en god deal. Og det har faktisk ikke rigtig noget med min økonomi at gøre, fordi jeg tror, selvom at selv hvis jeg havde væsentligt flere penge til rådighed til det her, så har det noget at gøre med, hvordan jeg ser på, hvad der er, om det skaber nok værdi til den penge, hvis det giver mening. Om det er sådan, okay, jeg kan få en ferie, eller jeg kan få det her, eller jeg kan have mere plads i min økonomi til noget andet. Jeg afviser på ingen måde, at jeg kommer op i de beløber eller over dem på et andet tidspunkt. Hvis der virkelig er en taske, der får mit hjerte til at slå, så er der no stopping me, når jeg først er besluttet. Men jeg har det også meget sådan, at det skal give mening i forhold til resten af min livsstil. Sådan, jeg har ikke lyst til at have en taske til 50.000, men så jeg kunne tage på sommerferie. Giver det mening? Selvfølgelig vil jeg helst gerne nå til et punkt, hvor jeg kan alle de ting. Men lige så meget som jeg elsker det og synes det er fedt og vilde oplevelser, så tror jeg, det har måske også noget at gøre med, at jeg har prøvet det et par gange, og jeg har fået mit fix af sådan den her luxury oplevelse og at prøve det, når det er helt nyt, og man er inde i butikken, hvor det bare ikke er så vigtigt for mig mere. Sådan, så vil jeg hellere kunne spare nogle penge eller finde en bedre deal eller finde noget, der er lidt mere specielt. Så på den måde, så har mit mindset med det en lille smule ændret sig de sidste par år. Ikke dermed sagt, at det ikke at det er udelukket, at det kommer til at ske et lignende køb igen, hvis jeg finder det helt rigtigt. Men det er den dyreste, og det er mange penge. Så er der en, der spørger, om de klassiske Mulberry-tasker slet ikke er et hit mere. Det synes jeg da. Jeg synes, at Mulberry, det har ikke været det brand, der personligt talt allermest til mig. Men jeg synes rigtig tit, at jeg ser folk, der styler det super fedt. Personligt, nu kan jeg ikke huske, hvad der har været. Er jeg mere til den, der former sådan her, end den, der har... den, der ligesom er... Ej, okay. Jeg sætter lige billedet ind. Jeg er mere til den her, end jeg er til den her. Altså den deres helt klassiske. Og den her, den har jeg kigget på i en lilla version engang, da den var på udsalg. Mest på grund af den lilla farve. Men jeg synes, at Mulberry er noget, der holder. Jeg har også haft købt en Mulberry-taske til Frederik, han er rigtig glad for. Og kunne også godt selv faktisk, hvis jeg skulle have en stor duffelbag, kunne jeg også godt overveje Mulberry. Så jeg synes da, at Mulberry det holder. Så bliver jeg spurgt, hvad synes du om Armani Trunk? Ja, hvad synes jeg om den? Jeg synes, den er nice. Jeg synes, jeg ser folk style den rigtig fedt. Men det er ikke så meget min stil. Og jeg vil også sige, at dem, jeg ser med den, det er også folk, der har typisk en lidt mere sådan cool. Ej, okay. Nu får det selv ud, som om jeg ikke selv synes, jeg er cool. Men I ved, sådan en mere street københavner-stil, som måske ikke er min læse
blonde kjolestil. Det er klart, jeg kunne jo 100% style den, som hvordan jeg ville. Men jeg synes, den er super fed, og der er vildt mange, der rocker den. Men det er ikke en, der nogensinde har sådan taget til mig personligt. Hvis der er nogen, der ved, hvor praktisk den er, eller der har noget interessant at sige om den, så må I meget gerne efterlade det i kommentarfeltet. Hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kan vi få en lille snak om det. Så bliver jeg spurgt om, hvilke overvejelser gør du der, inden du køber en taske? Ja, altså, jeg vil gerne indrømme, at som regel, når jeg først kigger, når jeg browser, når jeg sådan, hvad skal det nu være? What's next? Så handler det ikke så meget om praktisk. Så jeg ikke sådan, når jeg har en sort lille og en hvid lille, så burde jeg nok købe en beige stor. Eller sådan, der er ikke så meget logik i det. Jeg går ærligt, når jeg bare browser meget efter, hvad der tiltrækker mig. Sådan, oh my god, pink og lyserød. Eller, oh my god, den her er for vild Louis Vuitton monogram i farver. Jeg er måske blevet inspireret af nogle andre, jeg har set med noget bestemt. Så jeg venter egentlig bare lidt på, at jeg får den der. Den følelse, tror jeg, har været stærkest, da jeg købte min beige Balenciaga City. Det var virkelig også sådan en, der passede godt til mig, især på det tidspunkt. Der var jeg bare sådan, altså sådan, my heart skipped a beat. Jeg har haft den et par gange, ikke hver gang. Det betyder ikke, at taskekøbet har været dårligere, men det er det, jeg går efter. Der er ikke så meget sådan logik bag det andet, end jeg gerne vil have en nice taske, der kan jeg kan se i min garderobe, eller som kan, jeg kan rigtig godt lide også at finde nogle pieces, som kan være hele outfittet, hvor jeg ved, hvis jeg bare har noget basic på, så taler tasken for sig selv, og så er det sådan, hele outfittet er løftet. Så bliver jeg spurgt, om jeg har en favorit størrelsetaske, og ja, jeg vil sige, nogenlunde den her størrelse, eller det der svarer til en meget klassisk Chanel flatbag, synes jeg er den fedeste størrelse. Jeg synes, det er sådan, det der cutest i outfits. Det er ikke altid det, der er mest praktisk, og der er også nogle modeller, jeg synes gør sig pænere jo større, men overordnet set er jeg tiltrukket af mindre til medium størrelsetasker, hvilket ikke altid er mega praktisk. Sådan er det. Det sidste spørgsmål er, om jeg nogensinde har fortrudt at sælge en taske. Og det er det faktisk ikke. Eller det har jeg faktisk ikke, hedder det. Det har jeg ikke. Jeg har det, som jeg også lige kom ind på før, sådan at hvis jeg ikke får brugt tingene, så skal de altså videre. Det nytter ikke noget at have noget stående, der har været så dyrt. Jeg har trods alt også begrænset plads, og med den interesse, jeg har for det, hvor det alligevel er rimelig regelmæssigt, der kommer noget nyt ind, så må jeg også være klar til at være ærlig omkring, hvad jeg bruger og hvad jeg ikke bruger. Så ja, det er, jeg har faktisk aldrig fortrudt. Okay guys, det var nogle af de spørgsmål, I havde til mig om tasker. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Hvis I har nogle forslag til, hvad de næste tirsdag og tasker skal indeholde, eller nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive dem i kommentarfeltet, for så kan jeg tage med i mine overvejelser. Og hvis I har nogle andre kommentarer, eller har lyst til at snakke om det internt dernede, så må jeg også vildt gerne gøre det. Det synes jeg kunne være så hyggeligt, hvis det sådan blev lidt et community, hvor vi kunne hjælpe hinanden med taskerelaterede ting. Okay guys, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses igen næste gang. Hej!